Drenge, hvad laver I her? Er det her min polterappen? I er alle sammen her for at fejre mig. Dreng. Og jeg bare savner så meget. Hvor er det fedt. Hvor er det fantastisk. Okay, nok tyveri. Okay. Giv mig en bajer. Er det alle de bajer, I har købt? Er der ikke flere? Okay, hvad så med min stripper? Er det hende der er min stripper? Hvad er det for en lortepolterappen? Fuck af med dig, bror. Okay, giv mig den der mixerpult, mand. Okay, nu skal jeg fandme vise en rigtig polterappen. Drik en masse bajer, gør som vi plejer. Stoffer og stripper, følelserne slipper. Tag en masse baner, bølle knipper damer. Jonas han er fucking stiv. Om lidt tager han dit fucking liv. Knip og stoffer, knip og stoffer. Jonas er vor offer. Knip og stoffer, knip og stoffer. Knip og stoffer. Jonas er vor offer. Knip og stoffer. Jeg fik en, han er dagens mand i skysovs. Jetsætter han rejser langt som Odysseus. Betaler skat, tjener stort på sit frikort. Kongen af Finland, bønderne siger milord. Jernhold dit døj, at der er en stank af. En rigtig ven, ham får du bank af. Sælger opium fra Sri Lanka og skyller det ned med Fanny Branca. Den stakkels mand troede vi havde glemt ham. Han blev så skuffet, sikke en skam. Nu har han fundet vejen til sin polterappen, men også kun fordi at kursen den er fucking stram. Velkommen tilbage til Klitflimmer her på P69. Vi har i dag fået et lytterbrev fra alle kvinder i verden. Hej Klitflimmer. Vi kan ikke få Jonas ud af vores hoveder. Da vi lå i himmelsengen i vores tårnværelse, kom han til os i en drøm med langt, bølgende hår og viskede i vores ører. Jeg kunne knippe jer ihjel. Det er bare det fedeste, det her. Et kys for en krone. Skal vi med GoBoat? Hvad mener du med, at jeg ikke må sige, at du har sagt det? Ja, du godt nok ikke regnet med det. Jeg kan jo ikke sejle begge både. Hvad hvis Bølle også skal med? Men det gør man sgu da heller ikke til, Men hvor mange har tænkt sig? Fuck snakker noget med? Hvor mange har tænkt sig med tænd på den fucking Jeg tror også reelt nu. Jonas knipper udenom. Igen? Whiskyflasken er tom. Vender skuden om. Bytter den til rum. Kommer tilbage til DK. Kan ikke få den op at stå. Ved alderet han bluffede. Donald B. er skuffet. Job, skyderi, øl, smagning, kravleri. Kapsalas, billiard, rødt tatoverer. Folkeløbet tør for gode idéer. Håndlæsning, go-kart, kroki, terning. Drikke sig stiv på gutternes regning. Fægtning, zumba med dem man kender. Købte idéer fra kedelige venner. Dagligdagen endelig svunden. Nu er det nok. Jonas bliver så tør om munden. Nu er det nok. Vennerne, de tømmer pungen. Nu er det nok. En fremmed stripper pat i munden. Nu er det klip og stoffer. Klip og stoffer. Jonas er vor offer. Klip og stoffer. Klip og stoffer. Klip og stoffer. Jonas er vor offer. Klip og stoffer. Det går ned på lørdag, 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 det går ned på lørdag. Det går ned på lørdag. Dreng. Tak for den vildeste polterappen, og vi ses næste gang, jeg skal giftes. Hey.